have ingefær. Hej alle sammen, Rally var her. I dag skal vi åbne nogle pakker. Så I FIFA? Shit, det er... Ja. Så ja, det starter med at købe nogle... Det var i Hearthstone kan man også åbne pakker, hvis de får fri. Meget ingen spiller Hearthstone nogensinde. Vi køber en promopakke først. Vi køber 2 promopakker, ikke? Og så åbner vi bare resten. De der 7,5k. De her 2 VV FIFA, jeg har ingen idé. Så ja, så vi bare starte med lige ud med sådan her. Jo. Og resten Varmer lige op, ikke? Du starter med at trykke. Ja, jeg har en ting. Jeg skal bare klikke på det, så. Prøv at trykke. Og så gå ned. Ja. Der, så gås. Og op. Det er løbet. Lad os kigge. Bazzini. Bazzini. Vi fik på se det. 4.000. Nej, no shit. Vi laver en nose-klik, ikke? Og så må vi kigge. Okay. Okay, du går Må ikke sige noget. Nej. Den sådan skip. Hallo. Jeg har næsten alle de der spil der. Men hvad med den andre? Det går hurtigt. Det var lidt. 3. Hvordan drejer vi rundt? Du kan bare se her. Kig, jo. Jeg gør bare sådan her. Nej, jeg troede lige. Jeg troede, det var mod det ikke her. Ja. Er det en målmand, eller er det et specielt kort? Hvem? Ham der, den grå. Her er træneren. Hvor meget god han var. Kviksælden. Jeg tror, tænder ikke mere på, at du får noget rigtig godt. Vi skal også sige... Skippe. Hvor meget koster en promopakke? Perusiki, han er 80. Han er en legende. Det er Arsenal-fan her, ikke? Vinder på den. Ej, what the fuck, man. Det var 40 kort nu. Det er fra ikke vide. Styr på den. Styr på den. Wow. Han går faktisk på okay meget. Ja, Ja. om det er Cæsar, jeg tror. Men jeg er stadig legende. Okay, jo, så tænker du ikke, har nu. Jeg har packlock, jeg har. Vi kan med Thiago Silva. Vi kan med... Jeg tror ikke du Det er Thiago Silva, nej, det er aldrig. Så meget godt. Ja, ikke? Oh my god. Og det er fint. Køber vi en? Køber vi en til? Det er det, man kan få noget. Du køber ikke for guld. Like that, like DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell them play that shit again, tell them turn up the bass. DJ turn it up, better DJ bring it back. Tell the DJ turn it up, better DJ bring it back. Det virker ikke. Fuck det. 63.000. Sådan der. Det går også. Knisk, skip. Kom nu. Nej. Okay. Ja. Tak fordi I gad os med. Husk at subscribe og like, og så ses vi. Hvis I Hej. ikke liker, så dør jeg med. Like.